børn! Jeg filmer det til Mie. Værsgo, Mie. Masser af duer. Hej, Mie. Masser af duer. Har du noget at sige til Mie? Ja, Mie. Vi er så meget søde. Nu kan du ikke lige vinger. Hvem hænger i min hat? Den sidder på skulderen af dig. Den sidder på skulderen af dig. Jeg har ikke slås. Nej, jeg skal ikke slås. De tror stadig, du har noget. Ja. Nå. Ah, ja. De skal ikke slås. Hvad så, Chris? Kører det? Der er du, manden. Fantastiske billede. Hvad er det, Chris? Lad os gå kamera. Yeah.
Det var godt, du ikke var med i Amsterdam med alle de duer, Mie. Sig farvel. Farvel, Mie. Jeg skal altså. Er du? Goddag.